Hej sammen altså velkommen til RepairGuy.dk. Som I kan se her på bordet, så står der lidt nyt All Powers udstyr. Det her det er All Powers helt nye powerbank, der hedder Solax P100, og den kigger vi på i dag. Hvor meget power er der i den? Hvad koster den? Hvor effektiv er den? Jamen, det finder vi ud af i aften. Og lad os bare få prisen ud af vejen. Det her produkt det koster 99 euro på Allpowers hjemmeside. Hvis du bruger min rabatkode som altid, Repair10, så får du altså 10% også på det her. Eller hele din indkøbskurve. Og det vil sige, at du sparer en omkring en 75 kroner og kommer ned på 665 kroner. Fragtfrit leveret til Danmark. Men hvad kan det her produkt? All Powers siger 31.000 milliampere. Det vender vi tilbage til det tal lige om lidt. Og så siger All Powers 99,2 watt-time i det her produkt her. Det er lithium iron phosphate, altså et særdeles holdbart batteri. Og efter 2000 cykluser, altså opladnings- og afladningscykluser, så er der altså stadig mere end 80% kapacitet i sådan en powerbank her. Så det er en powerbank, du ikke sådan lige kommer til at slide op. Husk en Cyklus en ladecyklus er altså en hel afladning og en hel opladning før det tæller som en cyklus. Lad os kigge lidt nærmere på det under det andet kamera og så snakker vi lidt om output og energi og alt det her. Her er den så, Solax P100 All Powers nye produkt. Jeg skal undskylde, hvis der er lidt genspejling. Det her tekst her på fronten her kan være lidt svært at fange på kamera, så det beklager jeg. Men vi har altså to gange USB-C output 100 watt hver, og du kan ikke trække 100 watt samtidig ud af hver, men hver port kan altså levere op til 100 watt til en laptop eksempelvis. Og så har vi en enkelt USB-A, som altså yder op til de her max 18 watt. I alt kan du trække 128 watt samlet ud af den her powerbank på én gang, i en kombination af alle de her stik. Det står faktisk også her bag på eller i bunden af den her Solax P100, der står de forskellige kombinationer, men 128 max. Ved siden af vores USB-porte, der har vi en lille powerknap. Hvis man trykker på den, så tænder vi vores powerstation. Så kan vi se til venstre vores input, og vi kan se til højre vores output, hvor meget der bliver trukket ud af den. I midten kan vi se, hvor meget power der er tilbage i vores powerbank. Jeg vil dog sige her, at det her display er alt for lille til mine gamle øjne. Jeg kan dog læse tallet i midten, hvor meget power der er tilbage, men jeg kan altså ikke se, tallene ud i siderne. Det er for småt til mig. Og så så I her, at displayet det går ud. All Powers siger, at efter 30 sekunder, så går displayet ud. Jeg målte på begge mine enheder 25 sekunder, så går displayet ud. Det kan man override, hvis vi lige tænder igen, og så dobbelttrykker på vores powerknap, så får vi en lille lampe heroppe over vores max kapacitet, vi har tilbage. Der kommer en lille lampe, og øh, så vil powerstationen her eller powerbanken her det vil altså holde displayet tændt i op til 2 timer medmindre øh, med mindre der er load på. Hvis man har en en load på, hvis man oplader et eller andet, så bliver øh, displayet altså øh, det forbliver tændt. Så kan man holde knappen ned her, powerknappen her. Så kommer der et lille display eller et lille ikon her der hedder eco. Jeg har ikke kunne finde noget information i hverken manualer eller på nettet hvad den her eco-mode den gør. Men jeg kunne forestille mig, at man begrænser outputtet. Det kan være, at man begrænser outputtet til 60 watt eller et eller andet, men det er altså ikke testet. Hvis vi holder knappen igen, så kan vi få vores eco-ikon til at forsvinde. Men jeg ved altså ikke, hvad det her eco-ikon det gør ved den her powerbank her. For at opsummere et enkelt tryk, så tænder vi vores powerstation, har displayet tændt i hos mig 25 sekunder to tryk på power, så får vi vores lille lampe tændt, og så er displayet altså tændt i to timer, hvis ikke der er nogen load på powerbanken. Og så lad os lige få det her med milliampere ud af verden, fordi det er meget marketing. Dem, der laver powerbanks, inklusive All Powers, de ved godt, at hvis man skriver et stort, flot tal på sit marketingsmateriale, så er der måske større mulighed for et salg. Og det er ikke fordi Allpower skjuler noget, men de bruger selvfølgelig det største tal øh, i deres marketingsmateriale. Og hvorfor siger de 31.000 milliampere? Det gør de, fordi at øh, den her ren faktisk har 31.000 milliampere, men det er målt på 3,2 volt og ikke 3,7 volt, som man normalt måler milliampere på. Og hvorfor er der så målt på 3,2 volt? Det er fordi det er lithium iron phosphate, der sidder af celler i den her powerbank. Og de har en nominal spænding på 3,2 volt og ikke 3,7 som normalt. Så hvis vi målte på 3,7 volt, så ville den her powerbank altså være på 26.800. Og hvis vi måler reelt på den, fordi vi trækker jo altså typisk 5 volt ud af den her, jamen så er powerbanken altså på 19.840 milliampere. Lad være med at kigge på det her med milliampere. Det, der er det allervigtigste tal på de her powerbanks og powerstation, det er, hvor mange watt der er i den her. Og her siger All 99,2 watt kan du trække ud af den her, og de her 2.000 plus 2.000 lade cycles. Og øh, jeg har lavet nogle test. Jeg har... Jeg sådan en LOW-tester her, og så min A-Torch-logger øh, her, den kan logge øh, alle de her tal med milliampere og timer Og den her, den er super smart. Øh, den øh, er påmonteret med to cement-modstande, øh, som det hedder. Og så har man sådan et par skyder her, så jeg kan altså vælge, om jeg vil LOW-teste øh, trække 1 ampere ud, eller jeg vil trække 2 ampere ud, eller helt op til 3 ampere kan jeg få den her til at trække ud. De her cementmodstande, de bliver sindssygt varme. Jeg målte over 200 grader, da jeg kørte en fuld test. Og jeg testede altså All Powers Solax P100 her med et output på 3 ampere og 5 volt. Eller i watt, så trak jeg omkring 15 watt ud af den. Ud af det, der fik jeg 81 0,84 watt timer ud af den, det er en effektivitet på 82,5 som I kan se her. Og øh, så testede jeg med mit Callbor videolys her og øh, trak helt op til 115 watt ud af den her samtidig med øh, med den her lille load -tester her. Og øh, ved 20 volt og 3,3 ampere ud. Der trækker jeg altså 86,96 wattimer timer ud af den her. Det er et rigtig flot tal. Det er helt nøjagtigt 87,7 effektivitet, altså næsten 88 procent. Så der er ingen tvivl om, at Allpowers leverer varen. De skriver 31.000 milliampere og alt det her marketings-halløj, men de 99,2 watt-timer er altså helt okay. 88 procent effektivitet i den her, det er rigtig, rigtig flot. Der går jo selvfølgelig noget tab, når man skal konvertere fra de nominelle 3,2 volt celler, og man skal op i 5 volt, eller man skal op i 20 volt. Sjovt nok, så er den her powerstation mest effektiv, ved øh, højere belastning. Så den er rigtig, rigtig god, hvis man har noget krævende udstyr, for eksempel en laptop. Jeg testede også, om den her kunne lade min Lenovo Legion laptop, og det var der ikke nogen problemer i. Der trak jeg omkring 90 wat ud af den her powerstation. Den var 900, og 50 gram, så måler den 12 i bredden, den er 9 i højden, og så er den 8,8 cm i dybden. Og så har man sat et fint bærehåndtag på her. Det er jo ikke den mindste powerbank, jeg har set, men den har faktisk en rigtig, rigtig fin størrelse til sådan en backpack. Du kan tage rigtig meget power med i den her, fordi den er altså ganske effektiv. Og du må også godt flyve med den her, fordi den er inden for grænserne. Den er under de 100 watt-timer, som det meste af verdens lufthavne de accepterer. Så ikke nogen problemer med at flyve med den her. Ja, super lækkert produkt her fra Allpower, som leverer varen 82 plus 82 procent effektivitet ved de 5 volt output og øh, over 87 procent, næsten 88 procent effektivitet ved høj belastning. Det er rigtig, rigtig flotte tal som altid. Den er rigtig, rigtig god, hvis du har en laptop eller noget andet udstyr, som, som kræver noget høj belastning. Så er det her er altså et rigtig fint produkt. USB-portene her er både ind og ud. Man kan lade med et cigarstik. Hvis man har en cigarstik til USB-C, så kan man lade med op til 60 watt på indgangen her. Solcellemæssigt kan man lade helt op til 100 watt, så man kan altså lade den her op på en time, hvis man har et solcellepanel, der kan levere varen. Man skal dog selv ud og købe en XT60-adapter, til USB-C, og sådan en har jeg. Så lad os lige prøve at gå op på terrassen og se om jeg rent faktisk kan lade den her op. Nu er det solcellepanel jeg har, det er ikke så stærkt, men jeg kunne godt tænke mig at se, om det rent faktisk virker, om vi kan få noget strøm ind i en af dem her. Så jeg aflader lige en af dem her en smule, og så lad os lige gå op og afslutte på terrassen, om vi kan lade sådan en lille powerstation med et solpanel. Jeg har taget et lille sol, panel med her, som er på 60 Watt. Øhm, vi har høj sol i dag, det her det er nok ikke optimalt. Øhm, lad os prøve at se, om vi kan få lavet vores Power Station her. Med vores USB-converter-stik her på. Øhm, her må jeg så sige, at det her display er fuldstændig ubrugeligt udenfor. Hvis jeg rykker det hen i skyggen, så kan jeg heller ikke se, hvad der står. Jeg bliver simpelthen nødt til at tage et billede af det her. Jeg kan overhovedet ikke læse det. Overhovedet ikke læse det her display her. Uh, displayet er for lille, og uh, ja, det er fuldstændig ubrugeligt udenfor. Desværre. Uh, men... Uh, nu må vi se, om der kommer noget strøm ind i, i, i vores powerstation her. Så nu tager jeg lige et billede og ser, om min telefon kan fange, at der rent faktisk kommer nogle vand ind i her. Ja, så fik jeg lige tjekket med mobiltelefonen. Den kunne godt lige fange, hvad der stod i displayet her. Det er, det er fuldstændig ubrugeligt uden for det her display. Det er mine øjne i hvert fald ikke gode nok til at læse. Med 13 watt får vi ind i vores powerbank og solpanelet er på 60 watt. Nu er det altså heller ikke en optimal indstilling. Nu har jeg bare lige klasket panelet op. Jeg vil sikkert kunne få noget mere ud af det, hvis jeg satte det i den rigtige vinkel. Men øh, vi kan altså lave vores powerbank via solceller, det er der ikke nogen problemer i. Og har man et solcellepanel som kan levere 100 watt. Jamen så kan du altså lade den her op på en time. Så øh, alting ting virker som det skal, men øh, displayet her udenfor, det er fuldstændig ubrugeligt. Ja, det gik jo som forventet. Der var ikke nogen problemer i at få lidt solcellestrøm ind i den her powerbank. Man skal bare huske, at man skal selv købe det her konverterstik. Der er links til det hele ned i beskrivelsen. Jeg har også, hvis jeg kan, så finder jeg links til ATORCH. Testeren her og den her load resistor her, så kan I købe noget af det her, hvis I selv ønsker at teste nogle af jeres powerbank derude. Øh, høj effektivitet og en ganske fornuftig pris, 665 kroner leveret fragtfrit til Danmark, hvis du bruger min kode. Og øh, rabatkoden, det er altså på hele din kurv. så fylder du kurven op med 1000 euro, jamen så kan du altså spare 100 euro på hele kurven. Kan okay, I en uh, god søndag? Vi ses snart igen. Hygge og hej! hej.